familieguf fra Malaco. Med lidt ekstra godt i posen. Balance. Også mellem tanker og krop. Lipton Ice. Den første iste med brus. En hårfin balance mellem citron og ægte te. Anderledes forfriskende Lipton Ice. Nu kan de for sidste gang i denne sæson tage med til Beverly Hills, hvor Kelly får sværere og sværere ved at styre sit kokainmisbrug. Samtidig er Valerie dybt bekymret over Gingers planer. Her kommer Beverly Hills.